Vi filmer. Yes, jamen først så vil jeg gerne takke mange gange Rasmus Sjælke for at have nomineret mig til at springe i vandet her, og for at låne mig sine våde badebukser. Ja, så der er ikke andet end at gøre det. Så kan jeg lige låne et håndklæde. Jamen så vil jeg gerne nominere Sofus Winther Pedersen og Tom Christensen og Nikolaj Severin. Yes, og ja, og det fungerer på den måde, at hvis man ikke gør det inden for 24 timer, hopper i vandet, så skal man give en kasse øl. Så yes. Tak for det.